von der Fuhlen flüver omkring Fyrs. Som svæveplanen kan jeg høre dit hjerte synge en sang så blå som ingen sing. Mit hjerte. Om natten betror vi os tavse til vinden. Kun træer og fugle kan tale så sagte. Kun stjernerne ved, hvor jeg bor. I en drøm om den mand, jeg beundrer. I drømmen om skovenes stilhed. Kun jorden kan høre min hvisken. Kun blomsterne ved, at jeg elsker. Så hemmeligt bor jeg. Nogen siger, at verden er ved at dø. Andre siger nej, livet er ved at blive født. Nogen siger, vi mennesker kun lever nu og her. Andre siger, nej, vores sjæle vandrer evigt i et evigt univers. Og der er lang, lang vej at gå. Ja, der er lang, lang vej at gå. Der er lang, lang vej at gå. Ja, der er lang. Mennesket har jeg læst mig til er omkring 60.000 år gammelt, men nogle af planterne er millioner år gamle. Og det vi har gjort er jo, at vi har ladet os blive til på grundlag af det, som planeten er med dyr og planter. Og nu er vi så i gang med at, lidt sådan banalt kan man sige, save den gren over, vi selv sidder på. Vi er i gang med at smadre det grundlag, der er for vores eget liv, og det er vel blevet klarere i den her sommer, end det nogensinde har været før. Man skal virkelig være blind og døv, hvis ikke man kan se og forstå nu, at vi har sidste udkald til at prøve at redde det. Så det er godt at elske natvioler og brændenælder og meget andet. Det er vigtigt, at vi finder et fællesskab. Et dansk par i opgangen var ikke glad for fremmede, og slet ikke nogen med chokoladet farvet hud. Parret var kernevælgere i Dansk Folkeparti. De ønskede ingen fremmede. Om det var med lys eller mørk hudfarve var underordnet, de skulle bare ud. Men de kunne ikke rigtig gøre noget ved det, for i hele landet blev der blandet farver som aldrig før. Og uden at de længere kunne protestere imod.
Chokoladefarvede folk var heldige. De var heller ikke længere bange for at tage til genmæle, hvis man kritiserede dem. Parret var bange for at sige noget forkert, som kunne fortolkes som om, man ikke kunne lide chokoladefarvede folk, hvor herre bevares. Der var også en gruppe, der holdt øje med den slags i Danmark. Black Lives Matter. De gode gamle dage var helt over. Fuldstændigt. Parret kunne ikke længere sige noget til hende og kunne heller ikke få hende til at skrue ned fra telefonen og tale mere dæmpet. Hvordan det var, jeg citerer før Pim, med Pim, efter Pim. Hvordan det er i tre dele. Jeg siger det, som jeg hører det. Stemme først, uden for kvakvar fra alle sider. Så inden i mig, når det holder op at stønne, fortæl mig igen. Hold op at fortælle mig. Anråbelse. Forgangne øjeblikke, gamle drømme, der vender tilbage, eller friske, som de er, der foregår. Eller ting, stadig ting og minder. Jeg siger dem, som jeg hører dem, mumler dem, mudret i mig, de som var udenfor, når der holder op at stønne, brokker en gammel stemme i mig. Ikke min, mit livs sidste tilstand, dårligt sagt, hørt dårligt, genfundet dårligt, mumlet i mudret, korte bevægelser med det underste af ansigtet, tab overalt, samlet alligevel. Det er bedre et sted, som det er efterhånden. Mine øjeblikke, ikke en milliontedel, alt tabt næsten, alt nogen, der lytter, til en anden, der noterer, eller den samme. Her, altså første del, hvordan et var før Pim, det følger jeg, citerer rækkefølgen på lidt, nær mit livs sidste tilstand. Hvad der er tilbage, brokker, jeg hører det, mit liv i rækkefølge, mere eller mindre. Jeg lærer det. Jeg citerer et givent øjeblik, langt tilbage, et vældigt tidsrum. Og svømmefødder fører hende fremad med dovne bevægelser. Kat strækker en hånd ned, lader den glide gennem niveau 4's tykke, sortbrune tang. Krøllede kanters kriblende fornemmelse rejser de små hår på hendes krop. Vandet ligger blødt og køligt om hende. Hun er ét med havet. Hernede er hun fri. Selv i den smalle tunnel mellem havbrugets lange næringsriste, med tang over, under og til siderne, er hun fri. Kvinder og jordens poesi. Kvinder fjerner sig ikke fra jordens poesi. Kvindekroppen er eksistensens tusindbladede blomst. Kvindekroppen er eksistensens tusindfoldige, dragende veje. Skønhedens væsen, af vandets og vejrets væsen, af den kosmiske intelligenses væsen. Kærlighed er skabende. Jo mere hengiven du er, desto større en skaber bliver du. Kærlighed lærer tavsheden fra tiden, iagttagelsen fra himlen og nøgenheden fra regnen. Kærlighed er et par magiske briller, som bæres indefra. Kærlighed er en poetisk begivenhed. I kærlighed lever man den elskede, ånder man den elskede. Kærlighed er en tiltagende længsel. I drømmen låner jeg en printer og prøver at printe mit manuskript ud.
Der er blod og kødtrævler på bagsiden af papiret. Ja. Hmm. Når man bliver så gammel, som jeg er, og der bliver jeg nødt til lige at sige, jeg ved, at Michael altid ved mig det godt, og jeg tror også, at det er derfor, han har gjort mig 5 år yngre, end jeg egentlig er. Men jeg fylder nemlig 90 år om ganske kort tid. Ja, men når man bliver så gammel som jeg, så oplever man, at der ikke længere er nogen, man kan sige, kan du huske til? Kan du huske? Kan du huske? Vennerne er døde. Min mand gennem mange år, 60 år, mere end 60 år, er død. Man vender sig til sorgen. Opdager måske ind imellem, at humor også kan være en overlevelsesstrategi. Men der er et tema, der hele tiden dukker op i tankerne og i bevidstheden. Det er døden. Egentlig ikke som noget truende, snarere som en uafvendelig betingelse, der hører med til menneskelivet. Digteren Carsten Hauk siger det, citatet er efter, altså jeg har ikke slået citatet op, så det er måske ikke helt korrekt, men Carsten Hauk siger, det er på tide bort, jeg vandrer må, den blege død har lammet mine kræfter, det store eventyr, jeg skal bestå, som sjælen frygter, og dog længes efter. Kærlighed. Dit navn er den tavle, der er skrevet på med kærlighedsmærke, og med kærlighedens pen skriver jeg din anråbelse. Hvis ikke fra dig, ville værket være tomt og blankt. Bogen kun delvis færdig, hvis dit navn manglede. Dit navn er odernes bedste kuplet. Dit navn er registreret for det med rette roste skrift. Dit navn bærer utvivlsomt Koranens åbenbaringer. Det usete bliver synligt med den. Elsket af enhver, der regner et hjerte for sit eget. Sådan trækker og skubber du i alles hjerte. Vi elsker dig, Gud, for mildhed og ophøjelighed. Din kærlighed for os kommer dog uden nogen krav. Vores sandeste kilde og mål for alverdens lykke. Du er både den begærede og den begærende. I den elskedes ansigt er du den strålende skønhed, brændende glød i de jamrende elskendes hjerte. Du kær den med et så enestående lys, en sol, men skjult som bag et uset forhæng med gammelt håndværk. Og det er alt sammen skyldes en enkelt kvinde, Surat Amri, som for 30 år siden, hun er arkitekt, palæstinensisk arkitekt, som rejste ud og kom hjem og sagde, når de kan restaurere huse i Italien og andre steder, hvorfor skulle vi ikke kunne gøre det her? Og der har hun så lavet en stor organisation, hvor hun får hjælp nu og fonde og international opmærksomhed. Men det er hende, der startede den her organisation RIVAC, som inde bag facaderne, der kan man godt finde de gode historier. En anden, jeg vil fortælle jer om, det er præsten Mitri Raheb. Der er måske nogen af jer, der har hørt om ham. Han er protestantisk præst i Bethlehem ved en kirke der, og han har ene mand startet et stort privat universitet. Nu får han hjælp fra mange sider, fra Vesten og også fra Danmark massivt. Men hvert år er der flere hundrede unge palæstinensere, der får en uddannelse fra hans universitet. Og uddannelserne, de ligger et sted mellem det akademiske
og det håndværksmæssige. Og det er det, der er brug for i det land, for der er ikke brug for mange akademikere i Palæstina, men der er brug for mennesker, dygtige mennesker, der kan gå ud og blive rollemodeller for andre, og kunne nogle gamle håndværk, og kunne sætte ting i stand, og kunne holde en bedre både bagfacade og forfacade. Så han har også udgivet, Mitri Raheb har udgivet en lang række bøger, som nogen også oversat til dansk, og meget læseværdige, som handler om Palæstinas situation og Mellemøsten. Du må stå der til tåls og vente på tonerne, til de kommer. Jeg tror, at dette billede opstod for mig, fordi musikkens magt over menneskene er stor. Mm. Og så er det dette med den musikken indeni, som man ikke rigtig kan forklare, hvad er. Og det, som er den endnu større gåde, det er, at andre kan opfatte den musik, når de ser billedet. Så han fortsætter, påstanden af kunsten opstår i beskuerens øje. Det er en vanskelig forklaring. Jeg vil tro, at kunsten opstår i menneskenes sjæl, i beskuerens sjæl, i det ubevidste, som påvirkes på samme måde som musik. Og at du som skaber må vente på dit værk, må vi som beskuer give dets udtryk tid til at lade det strømme gennem sindet, uden at gribe og uden at holde det fast. Åh, oh, det er flot. Ja, det er det. Og så synes jeg også, at vi lige skal se på to musiske. Dette her er, det er nok en af mine yndlinge, vi er med i dag. I dag hørte jeg en pianist slå en mol-akkord på en kvindes fremstrakte fingre. For sjæl og for krop, ligesom dine hænder.
paradis med plads til en flok. Et lille paradis, hvor du deler ud af dine kærlige blomstrende skud. Og det snakkede vi jo meget om, og det var dejligt, men så på et tidspunkt, så begyndte vi at snakke om grøntsager, om jordbrug og om landbrug, og først så snakkede vi om alt det, der også er helvede til. Det er der nok af. Og så på et tidspunkt, så fik vi den idé, at vi skulle tage ud på landet og møde dem der, som gjorde det i virkeligheden. Og det var lidt farligt, var det ikke? Ja, måske. men det var tydeligvis radikaliserende, så nogen vil helt sikkert mene farligt. Altså, jeg voksede op i Indre By, så det var virkelig, altså det lyder jo dumt, men jeg havde på en måde ikke forstået, at folk boede ude på landet og levede hele gode liv, og alting foregik i et andet tempo, og der var flot, og man kunne følge med i vejr og vind og planter. Og så du fortalte på et tidspunkt, så kom der en journalist ud, fordi det resulterer sig i, at du faktisk kommer til at bo derude, ikke? Jo. Og de vil lave en reportage, ja. Og de tager nogle billeder derude, og så har de også taget nogle billeder derude, og der er et eller andet med de der billeder der. Er det noget med, de ikke lige så flotte om vinteren? Ja. Ja, der er noget. Landet er simpelthen, det er flot på de mest overraskende tidspunkter, og det er virkelig også grimt på de mest overraskende tidspunkter. Eller jeg ved ikke, der er noget med vinteren, man bliver nødt til at komme om sommeren, hvis man ligesom vil have hele. Men det er ligesom fantastisk om vinteren, man kan bare ikke se det i avisen, hvis man tager billeder. Så bliver man bare, så tænker man, at det er gråt, og det er det jo ikke. Det er fyldt med farver. Men hvorfor var du her så ikke sidste år? Det var, fordi jeg var i Tyskland. Hvad lavede du der? Der var jeg nede for at sidde. Du lå ude i vandet? Ej, jeg lå ikke ude i vandet. Det kunne jeg have gjort. Det var der nogen, der gjorde en måneds tid før mig. Jeg sad ude på et togterræn, hvor der kørte et tog med flydende gas. Og det skal de ikke. Og sådan, det kan man prøve at sige til dem, og man kan prøve med fornuftige forklaringer om, at gas er helt af helvede til, og hvis det er flydende, så er det endnu værre. Men så på et tidspunkt, når folk holder op, altså simpelthen ikke lytter, så må man sætte sig på de togskinner. Men huden er så blank og glat, for han var ikke der. Nat. Det er ved morgenbordet, hun tænker, hvorfor. Når hun ikke gider dække, som hun gjorde i mange år. For der er bare én kuvert, og det at sidde selv er svært. Hvor er han nu? Er der mere? Kan han følge hende? Kan han se, hvad der sker? Hun har sin røde kjole på, den som han ofte roer, når han sover. Og gav et lille klem. Nu får hun ikke flere af dem. Under vasken ligger stadig hans kar, og i skabet hænger jakkerne, og dufter godt af ham. Der står hun meget tit for tid, selvom det er et halvt år siden. For når to bliver til ensomhed, må hun løfte sin sorg med sin kærlighed, og tage sin røde kjole på, den som han ofte roste, når han sov. De to og blomsten er virkelig snakkesagelig. Men den er ret ulidelig. Den er ret ulidelig, den taler virkelig meget om sig selv. Og så en dag trækker planten rødderne op og går. Og kommer ud og møder nogle andre, og det er sådan set fint nok, men den kommer i tanke om, at der er måske en blomst derhjemme, som savner den. Så det er historien handler om, kan man sige, at huske sine venskaber på trods af, hvor at nogle gange så er den anden lidt irriterende. Det er man måske også. Altså, det kan jeg godt. Ikke aftalt, men nej, det har vi ikke. Ikke men jeg kan jo godt have. Det og den er faktisk lidt svær, når man skal læse op, fordi der er mange forskellige spor i. Altså, dels så er der nogle her, og så er der nogle talespor. Så da vi lavede podcast, så var jeg faktisk meget i tvivl om, hvordan pokker vi skulle finde ind i den her historie. Og det er jo også fordi, den er jo lidt særlig, fordi at billedkunstneren har faktisk fået ideen til bogen. Ja. Signe, som
er den, der har lavet bogen. Hun er i virkeligheden billedkunstner og havde aldrig lavet billedbøger før. Men vi havde talt om, at vi gerne ville lave noget sammen. Og så gik der lang tid, og så mødte jeg hende lidt tilfældigt på bogmesse, og så sagde hun, nu ved jeg det, den skal handle om plante, der trækker rødderne op og går. Og så havde jeg det sådan, ja. Det tænker jeg er en historie, jeg godt kan skrive. Så gik jeg hjem og skrev den, og så tegnede hun først nogle skitser til hovedpersonen her, og senere tegnede hun selve historien, og så viste sig, da hun havde tegnet den, at der er sådan rigtig mange talebobler, og der har hun skrevet tekst ind i, så en hel del af teksten har jeg ikke skrevet, men det har Signe, og den går fuldstændig gnidningsfrit ind. Så jeg tror, jeg føler virkelig, at det er den billedbog, jeg har lavet, hvor der har været sådan et helt organisk samarbejde mellem os. Altså, det var virkelig skønt. Mm. Vil du læse den også? Ja, jeg læser lidt fra starten, så. Jo. Vi bor imellem de to spor. Der er biler på begge sider. De skal alle sammen et sted hen. Derover skal de den ene vej. Derover skal de den anden vej. Vi er her. Det er blomsten, som snakker. Jeg er bare en plante. Og så siger blomsten lige noget heroppe. Hey, hey, hey. Jo, mamma, der. Stop. Prøv lige at stoppe og se på mig. Se, hvor gul jeg er. Det er helt vildt. Det er helt vildt, hvor gul jeg er. Helt vildt flot. Jeg er så flot. Stop. Kig på mig. Bare se mig. Se, hvor flot jeg er. De stillede deres vandflasker i de små runde huller i bordet. Så åbnede de posen med croissanter. Siska skubbede sandalerne af og lagde sine ben op på Lauras ben. Du stikker, sagde Laura. Du elsker mig alligevel, sagde Siska. Klart. De var nybarberet i går. Nej, torsdag. Det er lige meget. Det er 100, skattepige. Turen tog 6 timer og 43 minutter. Det var ligesom en alt for lang skoledag. De spillede Olsen. De så 4 afsnit af Paradise. Det sidste stykke skulle med bus. Jeg hopper lige lidt og læser en lille smule længere hen, hvor de har været. Eller de skal på sådan et begynder-surf-kursus. Er de sådan blevet lukket med til? De har haft lidt modstand mod det. Våddragterne havde lynlås med en strop som en lang hale. De hjalp hinanden i dem. Dragterne var sorte og snævre. Lauras dragt var allerede våd. En andens krop havde været inden for nylig. Det knasede af fugtigt sand. De mange fødder i neoprensokker skrabede mod betongulvet. Laura tjekkede, om der var mere om morens oprydning. Hun tøvede lidt og skrev så, elsker dig, knus fra Laura. Hun trykte send, lagde mobilen i skabet, tog den ud igen og satte en hjertesmiley på. Har han ikke en vild lang overkrop, sagde Siska. Har ham hollænderen, du kyssede? Nej, luft lige foran dig. Måske. Kom nu, det kan du da godt se, søvnig, sagde Siska. Jeg synes, han har en normal overkrop. Oh yeah. 2 mænd ved siden af dem skulle også på kurset. De var halvgamle, med ben, der var for tynde til kroppene. De stod i solen og snakkede om, hvor meget de elskede vinter. Pulversne og ishockey. Laura og Siska så på hinanden. Derhen stod luft med våddragten nede om hofterne. Hans mave glimtede af dråber i solen. Han kiggede op, netop som Laura drejede hovedet. Hun mærkede blodet stige op i kinderne. Så staklen triller opgivende mod dagens lysende mørke. På farten rejser stederne sig så højt, at tiden forbliver hjælpeløs i deres skygge. Gennem mit vindue vandrede blikket ind i nattens labyrint. Vinduet står stille i håb om at fange dine skygge. Åbner de sine arme og byder mig til dans til natten tango. Længselen slukkes ved en svundende afstand. Den flamme brænder igen, når man er væk, langt væk, selv for et kort øjeblik. Er det noget mere nærliggende faktisk? I dit
fravær. I dette fravær ønsker jeg ikke andet end at være tæt på dig. Du spiller i øjeblikket, som du spillede i sidste sæson, og du spiller i den her sæson, det er jo Ingenmandsland. Ja. Den var jeg oppe at se, og den var noget så fuldstændig udgakket som en science fiction thriller musical. Science fiction? Egentlig foregår den jo i dag. Ja. Vil jeg bare lige korrigere. Ja, det er en sci-fi. Sci-fi, ja, det er muligt. Det ved jeg ikke. Sci-fi musical. Ja, den handler jo om UFO'er. Ja. Eller du har lovet at lave et lille uddrag. Nå. Skal jeg snakke om den først, eller skal nej, jeg lige... Det. Nå, men jeg kan jo lige sige, hvad jeg spiller. Ja, ja, det skal du. Finn Heino. Det er en mand af finsk afstamning. Så fra side til side, som en slags rovdyr. Og så har jeg jo byttet, og så bliver man sådan lige lidt, skulle jeg lige hilse og sige. Men så stoppede den op, og så var den væk. Så var den væk. Og den havde... Det var ikke mørkt, at den havde ikke fløjet om bag en sky. Den var bare væk. Til at starte med lød den slet ikke af noget. Det var meget, meget, meget underligt. Altså, det var som om alting stoppede. Fuglene, skviderne, bilerne, susen, bladene i træerne. Alt var bare stoppet. Alt var bare stoppet. Og så lige sådan efter... kunne jeg høre viserne tikke igen, og en svale i det fjerne. Og så kunne jeg også høre tonerne. Tonerne? Ja, tonerne. Det var sådan nogle mærkelige toner. Og så, ja, så har han sådan lang om det, at der er nogle toner. Og så snakker han om høj forunderlighed. Følelsen af, at det spøger. Følelsen af, at der sker mærkelige ting omkring en efter sådan en oplevelse der. Fugle, der flyver meget tit ind i forruden på bilen. Fugle, der flyver tit ind i forruden på bilen. Lys i nærheden en, som sådan blinker. Jeg oplevede meget høj forunderlighed. Og så mærkede jeg den. Chippen. Jeg har en chip her. En chip, der er sådan opereret sådan ind i hans krop. Så han er ret langt ude. Så jeg snakkede med ham bagefter og sagde, at der er jo kun én ting at gøre. Det er at lave sit eget forlag. Og han sagde, at han var fuldstændig enig. Han havde bare ikke penge, og sagde, det skal du ikke tænke på. Den skal jeg nok skaffe.
Og det var så, den historie, jeg ville høre. Ja, og så var der jo sket det i mellemtiden, at internettet var blevet opfundet, så vi kunne sidde og kommunikere sammen. Ikke? Og det viser jo, at det var faktisk overhovedet slet ikke nemt at skaffe de penge. Der var ikke ret mange andre, der synes det var en god idé. Hvad kan bog bruges til? Altså, sådan det, organisationer, der normalt støtter ting i den tredje verden, støtter mursten eller medicin. Ikke? Det er nok mest fornuftigt, det kan man se et øjeblikkeligt udkomme af. Altså, så hvad glæde har nogen af, at der kommer en bog. Ikke? Men vi gik i gang. Og på en måde kan man sige, nu fungerer det jo i Malawi. Vi findes i Malawi. Det har udviklet sig meget undervejs. På en måde var det jo meget godt, at vi ikke fik hældt 1 million kroner ned op ovenfra. At vi var nødt til at vokse på de der små, bitte, meget svære præmisser. Ikke? Vi fandt også ud af undervejs, at et forlag var måske slet ikke det, vi skulle starte med. Nej, for I fandt ud af, at når man lavede mødesteder omkring litteraturen, altså, så er det der vokser noget frem. Altså i Malawi er der 14-16 millioner mennesker og 2 boghandlere. Så det er jo svært at få litteraturen ud. Altså, så vi fandt ud af, når vi så, for vi har jo faktisk udgivet nogle bøger indimellem, det er jo lykkedes os, at når vi så gjorde det, så kom folk jo og lavede en eller anden form for litterært arrangement i den forbindelse, så kom folk jo strømmende til. Altså, de gik jo simpelthen i timevis for at komme frem til de her og være med. Og det viste sig, at der var en kæmpe interesse for selve arrangementerne. Ikke? Så det tog vi jo ved lære af og tænkte, hvorfor stiller vi ikke bare altså, en mikrofon til rådighed? Ikke? Altså, og starter derfra. Altså nedefra på en eller anden måde. Ikke? Og det har det jo endt med, at vi så har vi så i nogle år lidt lejet os ind nogle steder, forskellige steder i Malawi. Altså, restauranter eller caféer eller universiteter. Og nu har vi faktisk fået eget kulturhus i hovedstaden Lilongwe i Malawi. Har du spist tage, spurgte hun. Tage, hvad betyder det? Tage. Pistage, rettede hun sig selv. Jeg sagde ordet. Hvilket ord? Ordet, der ikke må siges. Et fø-ord. Pistage? Ja, pis. Ej, nu sagde jeg det igen. Pis, pis, pis. Tilde rejste sig pludselig med hænderne over munden. Hendes ansigt blev lyserødt. Hun satte sig. Rejste sig. Hun vidste til sydlæderne ikke, hvad hun skulle gøre med sin krop. Hun lignede en dukke, som blev ført af en dårlig magnetfører. Armand brød ud i latter. Da hun så ham grine sådan for første gang, begyndte hun også at grine. Så denne hemmelighed? Denne hemmelighed? Ja, kom nu! Armand lænkede sin cykel til bænken og greb Tildes hånd. Hun overlod den til ham. Men da han trykkede den en lille smule, blev han skuffet over ikke at mærke en reaktion fra hendes side. Med sit hurtige skridt førte hun ham af en sti i parken, hvor stolen kastede lange skygger. Hun standsede foran nogle bøgetræer og pegede på dem. Da Armand forblev passiv, plukkede hun en knop fra en gren og stak den ind i hans mund. Det er salat! Årets første! Det var starten på knoprod. De blomstrende knopper afslørede konglomeratet af en slags tykflydende gelé og dunet klorofyl. Armand spyttede ud, hvad han ikke kunne sluge. Jeg kan egentlig ikke lide salat. Jeg er ikke født til at være vegetar, undskyld han. Han tog hende om taljen og kærtegnede hendes baller på en vurderende måde og kyssede hende på læberne, skilte dem med sin tunge og søgte hendes. Tilde løsrev sig voldsomt fra denne krænkelse, denne vandhældelse, og forblev lammet et øjeblik, før hun kastede efter ham. Men han er ulækker! Han kender ikke alle mikroberne, alle de bakterier, der gemmer sig derinde. Han vil give mig influenza, lus, pest. På et tidspunkt havde nogen skrabet mod en vaskens kant og havde efterladt et udtværet blålig streg mellem alle de andre skrammer. Han havde ladet lidt af sig selv lige her på gangen på hospitalet. Dråben faldt. Forsvandt af syne, mens en ny begyndte at vokse frem. Vokse frem af ingenting, af en helt almindelig dag. Den vil vokse og vokse og blive større og større. Blive en ært, en vindrue, et dueæg. Og den vil dele sig og så nye ærter, som også vil vokse, indtil der ikke var mere plads. Indtil de vil oversvømme alt og drukne os. Drukne mig. Dråben faldt. Lort, sagde Dina stille ved siden af mig. Hun sad på væggen, på bænken med ryggen mod væggen, og stirrede mod den hvide væg på den anden side af gangen. I hånden knudede hun et godt lommetørklæde. Mit bryst gjorde
Jeg var bange. Jeg var så bange. Dina så kort mod gulvet. Jeg støttede hovedet i den anden hånd. Lort. Jeg tog forsigtigt hendes hånd i min. Tøvede et øjeblik og gav den så et svagt klem. Hun drejede hovedet og så fra vores hænder til mig. Blinkede et par gange, inden hun tog brillerne af og lagde dem i skødet. Hun sukkede stille med blikket mod loftet. Så tørrede hun øjnene i ærmet og satte brillerne tilbage på næsen. Da hun igen så på mig, var hendes blik beslutsom. Klarer den, Simon? Og kørt gennem mange lande og havde boet i Mellemøsten, Afrika og Nordamerika. Hun havde mange interesser. Skal vi ikke rejse ud og opleve verden? Spurgte globetrotteren albelovende. Vi kan rejse til indianerreservatet i Wisconsin i USA for at se, hvor Karen Blixens far, som indianerne kaldte Boganis, boede engang. De tre kvinder kiggede smilende på hende. Ja, det er en god idé. Vi vil gerne rejse nu. De skålede og var spændte og opstemte over eventyret, der ventede på dem. Hurtigt blev de enige om at rejse den følgende måned og aftalte en dato, hvor de ville rejse fra Københavns Lufthavn og flyve til Chicago. Globetrotteren Abelone lignede en viking. Hun havde både udseende og størrelse som en ægte vikingkvinde, og hun arrangerede hele turen og var også den første, der ankom til Kastrup Lufthavn. Helle kom også til tiden. Hun kom aldrig for sent. Hun var chef i en stor virksomhed. Hun havde generelt, når folk kom for sent. 20 minutter senere ankom socialrådgiveren Mette, og den snobbede afrikaner kom 40 minutter for sent som altid. Det var der ikke noget nyt i. For hun mente, at de havde rigeligt med tid til flyet afgik. Det har været spændende. Og er spændende. Og hvis verden bare var sådan, som du sammensætter dine festivaler, så ville mange ting jo givetvis gå langt bedre, end det gør. Ja. Så det kan man jo, jeg ved ikke rigtig, om man kan bruge det til noget, men det ændrer sig nok ikke lige sådan. Men som sagt, tak for det. Og jeg synes, det siger meget, det der med de mange forskellige aspekter, jeg er optaget af. Da jeg sagde noget i torsdags, citerede jeg Thøger Larsen og Charlotte Weitze, to forfattere, som på hver deres måde er meget optaget af dette med, at vi er en del af en stor helhed, som rummer det bitte små, men som også rummer kosmos og planeterne og planterne og alting. Og som samtidig jo et eller andet sted siger, det som jeg siger, Lotte Weitze, det er Thøger Larsen, hvor han har været død i omkring 100 år, så han har ikke sagt så meget på det seneste. Men altså, at det bliver vigtigere og vigtigere at se den der sammenhæng i tilværelsen. Det er vigtigere og vigtigere at være med til at styrke og etablere det fællesskab, som er fællesskabet med det hele, med det store. Her til morgen i Politikken brugte de udtrykket, som jeg ikke har set før, om den postmoderne panteisme, som selvfølgelig dels er noget med, at panteismen dukker op igen. Det var noget, som Thøger Larsen blev beskrevet af nogen som panteist, og andre mente ikke, han var det. Men den postmoderne panteisme siger selvfølgelig noget om, at den der tro på, at vi er et med naturen, kommer frem igen på en anden måde end tidligere. Også fordi vi ved mere, fordi vi på en anden måde end tidligere ved, at vi er et produkt af den natur, som vi så dumt nok er i gang med at ødelægge. Det er jo ikke særlig fornuftigt, at man ødelægger det, som har skabt en selv. Men sådan er det. Charlotte Weitze havde et citat fra hendes bog, hvor en mormor fortæller om, hvordan menneskene har sådan cirka 60.000 års historie på bagen, mens der er masser af liv i på planeten, som altså har millioner år bag. Så det er vigtigt at tale om kærlighedens styrke, men derfor er det også vigtigt at tale om utraditionel kærlighed, og det synes jeg, at din festival gør på mange leder. Og derfor er det vigtigt for os alle sammen at forstå og favne det der fællesskab, som siger, at liv er så meget mere end det, der er os. En ting, jeg skrev ned, fordi jeg vil sige det rigtigt, og det skal jeg så slutte med, det er kun det, som også er måske en anelse håbgivende. I panteismen, der er det jo ligesom naturen, der bliver troen, Gud. Og det guddommelige forenes i naturen. Naturen og Gud er alle vegne i naturen. I dag kan man jo henvise til, at naturvidenskaben taler om altings sammenhæng og gensidig afhængighed. Og det betyder for så vidt, at vi har et sammenfald i synspunkter mellem tro og videnskab. Og det er jo ikke så et
historisk set at have det normalt, at der kan der være konflikter. Mm. Og det kan der måske ligge lidt håb i. Vi tror, og vi ved, hvad det nødvendige er. Så er det sådan set bare lige at høre efter og prøve at handle ud fra den viden, man har. Tak for festivalen, Michael. Hvad kan man sige, som at komme... Jeg er som om, jeg er kommet hjem i mig selv. Altså, det har jeg været før, men på den her måde, jeg synes... Så mange, så meget skrøbelighed, så meget styrke, så meget vilje og så meget, mange, der vil noget. Det har virkelig været dejligt. Så jeg har prøvet at være her så meget jeg overhovedet kunne til alt i dag. Så nu har jeg faktisk, står jeg lidt i dilemma, fordi jeg har faktisk to sange. Ja, det er fint. Det er væk, det er dilemma. Det er godt. Det er fordi... Det handler om kærlighed, og så jeg sidder altid og spiller for mig selv om aftenen. Og så kom den her sang, som handler om kærlighed. På et tidspunkt med... Ja. I'm in the mood for love, simply because you near me. Funny, but when you're near me, I'm in the mood for love. Heaven is in your eyes, bright as the stars around us. Who is it any wonder? I'm in the mood for love. Why stop to talk of weather? These little things might fade, and we put our hearts together. Now we're one. I'm not afraid, and ever there's a cloud above. If it should rain, we'll let it. Ooh, but tonight, forgetting. I'm in the mood for love. Halvdelen vælger det nu, som gik, og halvdelen vælger det næste. Og det forrige nu og det kommende nu bliver aldrig livet præsente. Når alle folks levetid går så ud med bare at mindes og vente. Og så kommer omkvædet, hvor vi siger: livet, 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 livet nu. Det er nok to, tre toner. Thank you.
to af flaskerne har jeg tømt, så der er kun lidt mere end en bundsjæl tilbage i dem. Jeg regner med, at tre er nok. Ellers har jeg kun rigeligt af. Jeg har også husket at købe en træk. Jeg har vildt tænkt på det hele denne gang. Jeg kunne simpelthen godt strikke en helt hederlig plot sammen, hvis det var det. Men du ved selvfølgelig ikke, hvad et plot er. Gør du vel, Arne? Du havde kun våg til overs for det, jeg fortalte, når jeg havde været i læseklubben. Eller til et af bibliotekets forfatterarrangementer. Det var også derfor, jeg ikke fortalte dig, at jeg var begyndt at skrive selv. Og hvad ville du ikke have fundet på at håne mig med, hvis du havde vidst, at jeg havde købt en bærbar computer og et bredbåndsmodem, og sågar havde oprettet en Facebook-profil? Der var penge, du ikke vidste noget om, Arne. Du kunne tro, det var nervefjerne nogle gange. Jeg prøvede jo ellers at få dig til at forstå, at litteratur også kan have med biler at gøre, da jeg fortalte dig om døden kører Audi og smukke biler efter krigen. At du kunne tage sådan på vej over det, kom alligevel bag på mig, selvom det burde det jo ikke have gjort. Sitrende der af fryd i vandet. Ja, altså, jeg hedder ikke dig. Jeg er mig. Kvinden smiler overbærende til kvinden, som også smiler der i vandet. Men undskyld, men skal jeg sige hej mig? Eller skal jeg sige hej dig? Altså, er du mig, eller... Er du dig? Ja, ja. Altså, jeg er både dig og mig. Altså, du er den, jeg ser som mig, når jeg ser på dig. Så dig og mig er den samme? Ja, samme, samme, same, same. Little difference. Altså, du er altså så god til at vise mig, hvordan andre ser mig. Så tak for det. Kvinden vender sig for at gå videre. Nej, bliv lidt. Det er mig, der takker. Kvinden i søen strækker sig for at blive ved med at hænge i med spejlingen. Og kvinden vender tilbage til søens rand. De to står igen over for hinanden. Om dig, din drøm. Yes.
samlet til kaffemik i de skal vi mestre dagen i dag.